Hej alle sammen, hjertelig velkommen til endnu et afsnit af Min Kamp mod Fedme. Vi er nået til afsnit 6, hvilket er fuldstændig sindssygt. Som altid så starter vi med min videodagbog over den seneste måneds tid. Hvordan er det gået? Op- og nedtur? Jamen hele sådan processen. Man kan sige de forskellige ting, der nu sker i løbet af sådan en måned. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang med det. Hvis I gerne vil have noget andet, eller I synes, det bliver for ensformet. Jeg kan godt måske føle, det bliver lidt ensformet, hvis vi fortsætter med det her i 10 afsnit. Så hvis I gerne vil have noget andet, eller nogle andre ting, jeg kan fokusere på, eller noget, I synes, der kunne være spændende at filme i forbindelse med det her med både med vægttab og kost og motion og få det bedre i min krop og alt sådan noget, så må I meget gerne skrive det, for det vil hjælpe mig sindssygt meget. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang med at se, hvordan det er gået den seneste måned. Jeg tror virkelig, man skal passe på med sådan at tage for meget ind af, hvad andre siger, andres holdninger i forhold til det, du nu er i gang med, eller det, jeg er i gang med. Det har jeg virkelig haft en tendens til sådan at gøre meget tidligere, og de første par gange, så var det nærmest for at please dem, og for at vise andre, at jeg godt kunne tage mig, osv. Både familie og venner, men også på YouTube og alt sådan noget. Jeg tror bare virkelig, du skal lytte til dig selv, fordi du kender dig selv bedst, og hvad du kan. Selvfølgelig kan andre godt komme med gode råd og gode tips, hvis de har selv erfaringer, men i sidste ende er det dig selv, der ligesom skal finde din egen vej. Det er jeg i gang med nu, og føler jeg rigtig, rigtig godt på vej. Så jeg tror bare, du skal passe på med at lytte for meget til, hvad andre siger, at du skal gøre det, og du skal gøre det, og det, og det. Jeg tror, du selv skal prøve det på egen krop og danne dine egne erfaringer. Det lyder meget fint og alt sådan her, men det synes jeg virkelig, fordi sådan, man bliver hele tiden påvirket af verden og mennesker omkring sig og samfundet og så videre. Så jeg tror bare virkelig, du skal bare gøre det på din egen måde, gøre den måde, du kan, og dit eget tempo, og så være pisse ligeglad med, hvad andre folk siger og hvad de har mening og så videre, fordi det... Det er dig selv, der skal gøre det, og det er kun dig, der kender dig selv allerbedst, og hvad du kan, og hvad du har overskud til osv. Så det er virkelig, virkelig vigtigt at prøve at fokusere på det. Jeg ved selvfølgelig godt, det er lidt sådan fjollet, at jeg siger, at I ikke skal lytte til andre, og så står jeg og plader om alt muligt. Men jeg håber måske bare, at I kan bruge noget af det, som jeg siger, måske bare som inspiration eller en eller anden form for information, uden det skal være noget, I skal gøre, fordi det modsiger lidt mig selv. Jeg håber, I kunne bruge det til en lille smule, fordi det her, jeg har sådan virkelig erfaret her det seneste halve år, at jeg skal gøre det på min egen måde og min egen vej. Så ja. Jeg håber, det gav mening, det jeg sagde der, eller I kunne tage en lille smule ud af det og bruge. Så ja, det var det. Jeg prøver lige pt. At eksperimentere med ikke at tracke, men kan lade de sidste 3-4 måneder har jeg tracket hvert måltid og tracket alle de kalorier, jeg indtager for ligesom at få et godt overblik, og sådan, det har givet mig ro i maven. Men jeg er faktisk her den seneste uge og prøver de næste par uger, måske den næste måned, og lade være med at track kalorier overhovedet. Jeg føler, at jeg har sådan en rimelig god forståelse for, hvad der er i hvad. Bare for at give det sådan lidt mere frihed, og sådan, fordi nogle gange kan det godt være sådan lidt begrænsende, eller det føles sådan lidt låst, og man skal holde sig inden for dem osv. Men så bare bruger min sund fornuft i stedet for, det tror jeg virkelig kan gøre en lille smule og gøre det sådan lidt mere frit og lækkert. Godmorgen folkens, en ny uge er startet, og jeg har lige været på vægten, og jeg har tabt 200 gram. Det er sgu rigtig fint, det er ganske udmærket, det går nedad, og det er det vigtigste. Så rigtig fin måde at starte udenpå, nu skal vi bare give den gas, få trænet en masse og få spist fornuftigt, og så skal nok blive en lækker uge. Så er jeg færdig med en sindssygt god cykeltur. Jeg har virkelig genfundet den kærlighed, som jeg havde til cykling bage i sådan noget 2015-16 stykker. Altså virkelig, kommer virkelig ud og nyder det og hygger det, og jeg kan virkelig mærke, at jeg bliver stærkere og stærkere for hver gang jeg kører, og jeg synes virkelig, det er sjovt. Så det er altså mega fedt, jeg endelig har fundet noget, som jeg synes, der er sjovt, som er godt for mig, og som jeg hygger med, er noget, jeg kan koble fra med, fordi jeg har fortømt hovedet fuldstændig, når jeg er ude at cykle, og det er bare virkelig, virkelig fedt, så masser af cykelture fra nu af. En ny ugenlig vejning er taget, og jeg har taget 1,5 kilo på, og jeg havde lidt set den komme, fordi at her de seneste 2-3 uger har jeg haft det svært mentalt, og det har gjort, at jeg har måske spist 15-20% mere, end jeg plejer. Og det kan man sige, det er, hvad det er. For mig er det på en måde sådan lidt godt at få de her reality-check med vægten, fordi det tit afspejler i, hvordan jeg har det. Så hvis den er øget, jamen så har der måske været nogle perioder, hvor det har været svært og så videre, hvor jeg måske har spist lidt ekstra eller sådan et eller andet. Så det er godt sådan lige at sådan få sådan et godt reality-check, synes jeg i hvert fald. Det er jo meget individuelt, så nu skal jeg prøve at gøre, hvad jeg kan for at komme tilbage til det gode fundament og de ting, jeg ved, der virker. Og man kan sige, bare fordi der måske er 2 uger eller 3 uger eller en måned, som ikke går super godt, eller du tager på eller hvad, så skal du stadig igen, som jeg har sagt en milliard gange, kigge på det store billede. Jamen over det seneste halve år, jamen altså, der har jeg jo virkelig
virkelig gjort fremskridt, både mentalt, både i forhold til motion og i forhold til kost og alt sådan noget. Så virkelig bare fokusere på det store billede, og så gør hvad du kan lige nu, og det er selvfølgelig hårdt, og det er selvfølgelig svært, når vægten går op, og man har taget 1,5 kilo på. Så den skal selvfølgelig også bearbejdes, men vi skal bare videre, så skal vi bare give den gas. Folkens, jeg har lige været ude og gå 5 kilometer, og jeg lavede en ny PR på pace, hvor jeg gik den på 48 minutter. Det synes jeg er fuldstændig vanvittigt. Det er et pace på, jeg tror det er 9,45 per kilometer. Det synes jeg er ret godt af mig, og det er rekord 100%. Sygt lækkert, men også bare det, at normalt jeg er i Jylland, til dem der spørger, og normalt når jeg er i Jylland, og jeg har nogle længere dage, hvor jeg har rigtig meget arbejde og sådan noget, jamen så er jeg dårlig til at prioritere og tage ud og lave noget motion, men i dag, der gjorde jeg det sgu, og havde kunne mærke, at det havde jeg brug for, og det var godt for mig, og det var virkelig, virkelig en god oplevelse. Fordi normalt, når jeg er på de her Jyllandsture, sådan noget, så får jeg aldrig rigtig sådan trænet og lavet motion og sådan noget, men det vil jeg simpelthen begynde at prøve på også, fordi normalt så spiser man nok lidt for meget fast food og sådan noget, når man er på de her Jyllandsture, fordi det skal gå stærkt, og jeg har pisse travlt, når jeg er på de her Jyllandsture, fordi jeg skal nå så meget sygt og så videre. Så virkelig, virkelig fedt at lige få dyrket lidt motion, og så med sådan et godt resultat. Virkelig lækkert. En af de ting, jeg synes, jeg har sværest ved at håndtere, det er, når jeg ikke når mine små delmål, blandt andet så det her med, at jeg skal tabe cirka 0,5 kilo om ugen. Man kan sige, hvis jeg ikke når det på en uge, så går det nok. Man kan sige, det er jeg blevet bedre til at håndtere, sådan, hvis det ikke går godt i en enkelt uge, men når der har været 2 vejninger, hvor jeg har taget på og sådan noget, og det har der været de sidste 2 uger, jamen så synes jeg, det bliver svært, og fordi jeg har et mål om at tabe 2 kilo om måneden, og ligesom komme ind i de her gode rutiner og alt det her, jamen så bliver det så svært, jeg har så svært ved at håndtere det, fordi at jeg gerne vil bevise det over for mig selv og for andre, og sådan, man kan sige, jeg har ikke haft et luksus her de seneste mange måneder, men det har gået pisse godt de sidste 3-4 måneder, og det ved jeg også godt, man skal fokusere på. Det er bare svært, når jeg virkelig gerne vil ramme mine de her små delmål, og når jeg så ikke gør det, jeg kan se, okay, jeg har taget 2 kilo på, og jeg skal reelt set tabe så 4 kilo for ligesom at nå mit mål, så bliver det sådan noget lidt det her alt eller intet, eller det bliver meget sådan, jamen så skal jeg skynde mig nu, og så skal jeg lade være med at spise i 3 dage, og nærmest ikke få nogen kalorier, for så kan jeg godt få det til at gå op, og så videre, og det skal man bare ikke, det er ikke særlig godt, altså det er det virkelig ikke, så jeg skal virkelig bare huske at tage den med ro, og virkelig bare tage det i mit eget tempo, eller hvad man bliver stresset, og jeg har også et behov for at vise jer derude, at jeg godt kan, og så videre, så det er virkelig bare, det er svært, og jeg skal virkelig bare have roen med, og så virkelig ikke føle mig stresset over, at jeg skal opnå nogle resultater, som måske lige nuværende bliver lidt svært, fordi jeg har det, som jeg har det. Så ja, det er sgu lidt svært at håndtere det, synes jeg. En ny vejning er taget, og jeg har tabt 2,3 kilo, folkens, hvilket er ret sindssygt. Jeg har haft en sindssygt god uge med masser af god valg og rigtig meget træning og rigtig meget fuld smadret for ligesom at komme tilbage til det rette spor, kan man sige. Så det har været virkelig, virkelig fedt, og virkelig fedt, at det, jeg har gjort, bærer frugt nu. Og det, jeg har gjort, ligesom kan ses på resultaterne. Så det er super, super fedt at ligesom back on track nu, efter at have haft nogle svære uger. Så det er bare mega, mega fedt. Så det var altså lidt omkring, hvad der er sket her de seneste 30 dage. Der er sket meget, og det har været en svær måned. Og det er en svær periode lige øjeblikket for mig. Og det er ligesom også derfor, at vi måske kan se lidt svingende i det hele. Men jeg tænker, som altid, så skal vi lige kigge på vores vægt. For ligesom at se en indikation på, hvordan det egentlig er gået. Jamen, som I kan se, jamen, så har vi den første vægt her, som hedder 136,2 i starten af måneden, og så går den en lille smule ned her, og så går den altså op, som jeg også har sagt og snakket om, og så har jeg givet den gas den seneste uges tid, så vi faktisk nogenlunde nede på det, jeg startede med. Det vil sige, at for første gang i 7-8 måneder har jeg ikke tabt noget på en måned, og for mig er det rigtig svært at håndtere det her, fordi at det er en hel måned, hvor jeg ikke har tabt mig. Man kan sige, når man laver en plan op i sit hoved, og man sætter sådan et mål på, hvordan det skal gå, og det så ikke går sådan, jamen så bliver det bare svært. Jeg har, kan man sige, haft 2-3 uger, hvor det er gået meget opad, og har spist lidt meget og så videre, og det har været svært med følelserne og så videre. Man kan sige, fra der og så til, at jeg i hele sidste uge gav den gas og ligesom kommet ovenpå igen og ligesom fundet min vej igen, og det, jeg ved, der er godt for mig, det, jeg ved, der gør, at jeg skal nå de resultater, jeg gerne vil, jamen, så kan man ligesom tage det med, at det har jeg gjort skide godt og kommet tilbage og ikke
lagt mig ned og bare sagt, okay, så kan det være helt lige meget, fordi nu har jeg ikke tabt noget i en måned, det er pinligt, og det er for dårligt osv. Så lad være med at have de tanker, og så bare sige, okay, hvad kan jeg gøre nu? Hvad skal jeg gøre for at komme tilbage til det gode spor, som man ved, man kender, og man ved, der er godt for en? Man kan sige, jeg skal også prøve at sætte lidt større perspektiv på, som jeg har sagt mange gange. Man kan sige, det er første gang, det er sket i hvad, 7 måneder eller sådan noget, hvor jeg ikke har tabt noget på en måned. Så man kan sige, det er jo i sig selv jo sindssygt flot. Det kan godt være, at vægten ikke har spillet, men der er så mange andre ting, der har spillet i den her måned, som blandt andet min cykling og min motion har været sindssygt godt. Altså, jeg har virkelig haft nogle sindssygt gode cykelture og gåture, som virkelig har gjort meget for mig mentalt og gjort, at jeg kunne måske holde de her følelser, jeg nu har lidt mere ud. Så det skal man også bare huske at tage med. Så selvfølgelig er det ikke sjovt, når man ikke når de mål og de ting, man drømmer om, og det går ned og bakke eller op og bakke, så er det selvfølgelig svært, men vi skal bare give den gas nu, og jeg skal bare gøre, hvad jeg kan for at komme tilbage på det spor, jeg nu ved fungerer for mig. Jeg vil i hvert fald bare lade være med at fokusere på, hvad der er sket, og jeg kan ikke gøre så meget, hvad der er sket for noget tid siden, men jeg kan gøre, hvad der sker i fremtiden nu her, og for at fokusere på, at det skal blive godt, og jeg ligesom skal gøre, hvad jeg kan for at komme tilbage til de gode rutiner og den rigtige vej. Men nu, folkens, der vil jeg rigtig gerne lige snakke om en ting, fordi jeg får rigtig, rigtig mange spørgsmål omkring et emne, som er meget op i tiden lige i øjeblikket, og det er simpelthen slankemiddel og slankemedicin. Det er blevet et rigtig stort fokuspunkt, det her med slankemedicin og den her slankesprøjt. Jeg kan ikke lige huske, hvad de hedder, men det er Novo Nordisk, der har lavet et middel, kan man sige. Det er simpelthen noget medicin, der går hen og øger mæthedsfornemmelsen. Det vil sige, at du ikke har lyst og behov for at spise super meget mad, og det gør jo så, at du taber dig rigtig, rigtig meget. Og man har hørt rigtig, rigtig mange succeshistorier med det her slankemiddel, som er næsten en form for vidundermiddel. Og man kan sige, at jeg har fået rigtig mange spørgsmål omkring det her, hvorfor jeg ikke skal på det osv. Og selvfølgelig er det da noget, jeg har overvejet, men for mig tror jeg ikke, det er løsningen. For mit vedkommende, nu kan jeg kun tale ud fra mit eget perspektiv, fordi at selvom man taber sig, lad os sige, man taber sig 30 kilo på det her, jamen så de følelser, jeg stadig har, går nødvendigvis ikke væk. Fordi at selvfølgelig vil du få en masse selvtid af at tabe dig, og livet vil blive nemmere og alt sådan noget her, men jeg spiser på mine følelser, og de følelser, jeg har, er nødvendigvis ikke noget at gøre med min vægt. Så de vil jo stadig være, selvom jeg vejer 130 kilo, eller vejer 110 kilo. Jeg vil bare frygte, at det ikke bliver bedre, og jeg så, når jeg står en gang på det her, jamen, så vil jeg stille og roligt øge vægten igen. Og for mig føler jeg lidt, det er ikke et quick fix, men jeg føler lidt, det er den nemme vej. Og der er sikkert mange, der misforstår mig nu, men sådan har jeg det bare. Jeg føler, at jeg hellere vil gøre det på min måde, og jeg føler hellere, at jeg vil gøre det på den måde, som jeg tror, der er den rigtige i den helt lange bane, for mig i hvert fald. At jeg får klaret mine tanker, jeg får lært mine tanker, jeg får lære at håndtere mine tanker, formindsker min overspisning og selv lære at kunne håndtere det med at spise osv. Jeg tror ikke, man lærer. Jeg føler lidt, at det bliver for nemt, kan man sige, og jeg tror ikke, at det er det rigtige for mig i hvert fald. Og igen, så alle de her bivirkninger der også, at det kan jo være meget individuelt, hvordan du har det, om du opkaster kvalme og forstoppelse og alt sådan noget her. Og bivirkninger over længere år, altså hvad der sker med det her, fordi det stadig er et relativt nyt produkt. Man kan sige, det kan jo være, der opstår nogle andre problemer. Så når, lad os sige, man taber 30 kilo eller sådan et eller andet, og man så stopper med det, og man så tager vægt på igen, og man kan få nogle endnu svære udfordringer, fordi at det nu har gået så godt, og det er så magisk og alt sådan noget, så når man stopper på det, jamen så bliver det sindssygt svært at håndtere, fordi at man så kommer tilbage til det gamle, som egentlig var det, der var problemet først, men man egentlig bare har tabt en masse kilo, uden at måske have arbejdet så meget med sig selv. Og der er sikkert mange, der måske misforstår mig, ikke forstår det, og der er sikkert mange, der får rigtig god gavn af det her, og kan tabe en masse gode kilo, og det bliver nemmere for en, altså det er super fint, men for mit vedkommende, der tror jeg bare ikke, det er det rigtige for mig. Og det må være som det er, nu prøver jeg det her, som jeg er i gang med nu, og det går sindssygt godt, og så må vi se, altså i fremtiden, hvis der kommer noget, som er endnu bedre end det, der er nu, det kunne godt ske. Det bliver jo bedre og bedre med tiden. I don't know. Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, det er noget for mig og min krop. Så det var egentlig mit svar på det. Og det samme med fedtsugning og alt sådan noget her. Og man går ind og skrumper mavesækken og alt sådan noget. Jeg føler ikke, det er noget for mig, fordi det er oppe i mit hoved, og det er mine følelser. Der er det største problem, kan man sige, eller den største udfordring. Det er ikke så meget sådan min krop, og selvfølgelig kan man få en masse selvtillid, og man får et godt boost, og man får god selvværd og alt sådan noget ved at tabe sig og blive tyndere og alt sådan noget. Det forstår jeg godt. Men jeg tror bare ikke, det vil være løsningen for mig, fordi det er så meget andet, som gør, at jeg overspiser og spiser for meget og har det svært med tanker osv. Det var lige en afsluttende en. Jeg håber, I kunne måske bruge det til et eller andet, eller i hvert fald se mit syn på det. Og igen, det er 100% individuelt. Vi er alle sammen helt forskellige, og vi har forskellige måder at håndtere tingene på osv. Der er ikke noget rigtigt eller forkert i nogle af tingene overhovedet. Det skal bare lige huske at sige. Så ja, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med på den her video her. Og så ses vi egentlig bare til min næste. Hej.